Hej Lars, nu skal du lige høre om afkoloniseringen her. Vi har noget omkring faser af afkoloniseringen på et redegørende niveau. Så har vi en årsagsforklaring på, hvad der sker. Og så glider vi over til Indien lige så langsomt, hvor vi ligesom lægger fokus på dem også og deres kamp om uafhængighed. Så vores overordnede problemformulering lyder sådan her. Hvorfor har Indiens uafhængighed en særlig position i afkoloniseringens historie? Og havde den britiske imperialisme en god indflydelse på Indiens udvikling? Så har vi 3 underproblemstillinger, som kommer løbende med de her bilag her. Og vi starter ud med bilag 1 og 2, og der lyder vores problemstilling til dem sådan her. Hvordan forløb afkoloniseringen, og hvorfor var Indien centralt? Efter 1. verdenskrig stod det klart, at den europæiske imperialisme var ved at komme til en ende. I mellemkrigstiden var der allerede nogle få lande, der blev erkendt uafhængige. Efter 2. verdenskrig var man klar over, at kolonierne var på vej til selvstændighed. Man vidste, at det ville starte i Asien, da disse lande var højt udviklede kulturer, hvorimod Afrika, det var ikke lige så langt fremme. Afkoloniseringen deles op i 3 faser, og det er således startet i Asien. Første fase, det er så fra 1945 til 1954. Uafhængighed til Asien og Mellemøsten. Storbritannien gav Indien sin uafhængighed og gav dermed også afkald på sin status som verdensmagt. Frankrig kæmpede for at fastholde kolonierne i Indokina i 8 år. Indien var central i afkoloniseringens historie, fordi det var et af de første lande til at modsætte sig Storbritannien og dermed blive uafhængigt, hvilket inspirerede en lang række lande til at følge efter. Det her det understøttes så af bilag 1 og 2, hvor man kan se korten over, hvilke lande var besat af kolonimagterne. Af bilag 1 fremgår det, at Indien blev selvstændig i 1947, hvilket satte dominoeffekten i gang i Asien og i Afrika, hvor de andre lande efterfølgende blev uafhængige. Anden fase, det er så fra 1956 til 1966. Her blev de afrikanske lande uafhængige, og europæerne de udvandrede til Afrika, hvilket den indfødte befolkning så som en trussel. De hvide indvandrere forsøgte også at forhindre den indfødte befolkning i at overtage magten. I 1960'erne var det kun Portugal, der stadig havde kolonierne i Afrika, og det hvide mindretal holdt fast i den sydafrikanske republik og Sydrhodesia. Tredje fase, det er fra 1975 til 1974. 1975 til 1994. Resterne af kolonismen forsvandt. Portugal gav deres kolonier frihed efter en årlang kamp, og i Sydrhodesia opgav det hvide mindretal deres magt i 1980. Men i Sydafrika overlevede mindretallet i 1994, hvor de sorte fik ligeberettigede mod de hvide. Indien har en særlig position i afkoloniseringens historie, til dels fordi at Indien var den største europæiske koloni med ca. 400 millioner indbyggere i 1947, da Indiens uafhængighed indledte afvikling af det britiske imperium. Så har vi en problemstilling til bilag 3 og 4, og den hedder, hvad gjorde Indien for at blive uafhængig af Storbritannien? Så tidligt som i 1800-tallet, der begyndte folk i den indiske overklasse at stille krav om ligestilling, ligesom de udsendte britter. Inderne vil også gerne deltage i landets styre, eftersom al magten lå ved britterne, spredt ud over landet på forskellige måder. Inden i 1861 begyndte britterne at udråbe visse indere til medlemmer af vicekongens og britterne gjorde det ikke, fordi de ville se et uafhængigt Indien, men bare for at få viden om visse særlige indiske forhold. Ergo kunne de administrere bedre. I 1885 begyndte den indiske overklasse at danne en nationalkongres, som hurtigt udviklede sig til et parti, nemlig Kongrespartiet, og det var domineret af hinduer. Så i 1906 dannede den muslimske overklasse den muslimske liga. Efter 1. verdenskrig gennemførte britterne nogle brede reformer for indernes indflydelse. Men dette var ikke nok for inderne, og de krævede selvstændighed. Kongrespartiets leder, Gandhi, gik meget op i at bygge en bro mellem Kongrespartiet og den store befolkning. Og Gandhi han valgte ikke at tage europæisk kultur til sig. Han vendte det faktisk tværtimod ryggen. Og Gandhi han levede meget ydmygt i sine indiske klæder, som vi jo ved, og han prøvede ikke rigtig at være noget. Men han ville udvikle en uafhængighedsbevægelse til en massebevægelse, som selvfølgelig var en ikke-voldskampagne, fordi sådan er Gandhi jo. Og den her strategi, den kaldes for Satyagraha. Det førte til, at fængslerne i Indien blev fyldt med politiske fanger, og hans plan var at anvende
ulydighedskampagner, som vil sørge for, at Indien blev helt uagerligt for britterne. Blandt andet så har han fortalt inderne, at de skal udvinde deres eget salt for havvand, fordi det var meget træt af den store skat, der var lagt på salt, og det skulle selvfølgelig kun komme britterne til gode. I 1935 der udgjorde britterne en reform, der gjorde inderne mere indflydelsesrige, og det pegede frem mod, at Indien kunne blive en forbundsstat senere hen eventuelt. I Gandhis brev til vicekongen den 2. marts 1930, som der også foregår på billedet, fortæller fortæller Gandhi om, hvorfor han synes, at det britiske styre er en forbandelse, men på en rigtig venlig måde selvfølgelig. Og fortæller om, hvordan det påvirker Indiens folk, og ved hjælp af logik, så vil Gandhi overbevise vicekongen om, at de skal være uafhængige. Det her, det gør han med fred, og han er ikke ude på at skade nogen, som han siger, ifølge hans citat. Min personlige tro er absolut klar. Jeg kan ikke med vilje skade noget levende, endnu mindre mine medmennesker, selvom de måtte gøre mig og mine den største uret. Selvom man derfor anser det engelske styre for at være en forbandelse, har ikke i sinde at skade en eneste englænder, eller nogen legitim interesse, han måtte have i Indien. Så ja, det udgår det ligesom, at han er fredelig, og det starter han også talen ud med at fortælle klart og tydeligt. Og Gandhi slutter sågar talen af med at sige, at han er vicekongens oprigtige ven, og det vil han forblive. Så i 1945 der bliver FN oprettet, og de dannede en pagt om ikke-selvstyrende områder. Den går ud på, at lande, der administrerede ikke-selvstyrende områder, skulle handle ud fra visse punkter. Og her der kan vi så se, at det britiske imperium handlede ud fra de fleste af punkterne. I bilag 3, artikel 74, forklarer det, at lande, der administrerer de ikke-selvstyrende områder, skal sørge for, at deres skal hvile på den almindelige grundsætning om godt naboskab med behørigt hensyn til den øvrige verdens interesser. Dette har det britiske imperium handlet ud fra, da de først trak sig ud af Indien, efter det var etableret stabile ikke-kommunistiske regeringer, som magten kunne overdrages til. Så har de handlet efter den øvrige verdens intentioner, og udover denne har de samtidig sørget for at fremme mellemfolkelig fred og sikkerhed, og de sikrede fred mellem religionerne, inden de trak sig fra landet. Så har de også fremmet selvstyret og taget behørigt hensyn til folkenes politiske ønsker, og støtte dem i den fremadskridende udvikling af deres frie politiske institutioner, overensstemmende med hver områdes og dets befolknings særlige forhold, samt dis forskellige udviklingsgrader. Og de støtter Indien i dannelsen af flere partier, der repræsenterer forskellige dele af folket. Så har vi sidste underproblemstilling, som hører til bilag 6. Hvilken indflydelse havde den britiske imperialisme på Indiens udvikling? Det britiske imperium har længe været dødt, da økonomien knækkede sammen efter de 2 verdenskrige. Dog har Storbritannien formet verden betydeligt. Grundet spredningen af det britiske herredømme verden over, blev det liberale kapitalistiske styre etableret i en lang række lande. Det britiske imperialistiske styre har haft stor betydelse på accepten af det parlamentaristiske demokrati i de fleste stater verden over. Det indiske styre har sørget for blandt andet skolesystemet, administration, hære, presse osv., og det er stærkt inspireret af den britiske model. Desuden så understreger billedet vigtigheden af det engelske sprog, og det hævdes, at det britiske imperiums historie har været mørk, indtil slaveriet blev afskaffet i 1800-tallet. Her gik Storbritannien i spidsen for det frie arbejdsmarked og investerede i at udvikle et globalt kommunikationsnetværk. Selvom imperiet udkæmpede små krige, formåede det stadig opretholde en global fred. Ifølge bilag 6 har den britiske imperialisme dermed haft en stor indflydelse på Indiens udvikling, og selvfølgelig også som resten af verden. Og det har de også på en positiv måde. Så har jeg lidt nogle argumenter imod, og det er ham her Ferguson, der påstår, at det britiske imperium har gjort fantastiske ting for verden, og kun har få kedelige pletter. Der er blevet blæst ud af proportion. Han nedtoner eller helt ignorerer imperiets ugerninger og overvurderer stærkt de gode gerninger. Så Frans Fanon mente også, at imperialisme det er roden til racisme, og er det forkert at påtvinge indfødte i et land nogle helt nye synsmåder. Derudover mener han, at fremmedgørelse ikke vil virke, fordi den indfødte så bare mere lidenskabeligt vil lede efter den tidligere kultur, som blev vraget af en kolonimagt. Imperialisme det medførte generelt massemord, undertrykkelse af det indfødte folks politiske system og umyndiggørelse af folket.
Det er britternes skyld, at Indien blev delt i tre, da den britiske regering havde besluttet sig for at gøre Indien uafhængig, men det var kun inderne, der blev selvstændige, og ikke muslimerne. Kongrespartiet vil beholde Indien samlet, men det vil muslimerne ikke. De ønskede ikke, at en inder skulle have magten, da de var bange for at blive undertrykte. Det britiske imperium var også skyld i Gandhis død, da de startede massakrene ved at give inderne magt i stedet for at dele den mellem muslimer og indere.